Det var i 80'erne, da jeg sagde til Tommy, I love you, but I hate your songs. I dag elsker jeg de sange. Fordi i dag har jeg mere fingre på pulsen på det danske kultur og hvad de sang betød for jer. Men for mig som amerikaner, der var opvokset med funk og sådan noget, jeg tænkte, oh god. Men i dag elsker jeg disse sange. Det startede jo med, at jeg kom her oprindeligt på at besøge min mor. Jeg skulle bare have været her i 14 dage, og jeg havde en billet, hvor den holdt i 14 dage. Og så introducerede min mor mig til Danmarks Radios Underholdningsorkester. Og hun introducerede mig også til Bent Fabricius-Bjerg, som lavede en plade med mig. Altså, jeg kom her som 9 måneder gravid med mit barn, fordi jeg vil have, at min mor skal holde mig i hånden. Og faktisk, inden min søn var 2 uger gammel, der stod jeg i studiet og indspillede en plade, mens jeg ammede, mens jeg sang. Så det var meget flot. Men så var det jo det, at gennem at kende Underholdningsorkestret og Thomas Clausen, som var dirigent dengang, og Bent Fabricius, så kom jeg til at lære Michael Elo at kende. Og altså, Gud kan ikke skabe en mand, der er sødere end Michael Elo. Ej. En dag så ringede Michael Elo, så sagde han, ja, jeg har en god ven, som vil gerne lave en sang til et eller andet Melodi Grand Prix. Så tænkte jeg, Grand Prix, han handlede det ikke om biler. Og så kom jeg der til studiet. Tommy, han brugte Shubiduas studio. Lækker studio. Og så mødte jeg Tommy, og den her krøllede mand, som meget, meget flink. Så fik jeg noterne i hånden, fordi efterhånden, altså, jeg er universitetsuddannet, jeg læser noter. Og så sagde jeg til ham, altså, du er godt klar over, at disco og tango, det er jo universer væk fra hinanden som musikstil. Er du sikker på, det er det, du vil sige? You know? Og så sagde han, jamen, jeg synes, det er sjovt, og mine landsmænd synes, det er sjovt. Og så var det, at han ringede til mig og så sagde, at han har fået den sang med i tv-udsendelse. Ja. Så tænkte jeg, okay, tv, you know, fordi når du er fra USA, lige meget hvor dygtig du er, chancerne for at komme i tv er kommer 0,0,0,0, fordi konkurrencen er så stor, ikke? Så at komme i tv, det var wow, ikke? Jeg skrev hjem til min familie, I'm gonna be on TV, I'm gonna be on TV! Disco, tango a la carte, og godt med garnityr og flugt og fart. En jockey uden hest, der disker op, med et fra USA, soul, reggae eller pop. Jeg vidste udmærket godt, det var en konkurrence, og jeg gjorde jo mit for at bidrage til det. Altså, godt nok var jeg lidt ked af, at det tøj, de gav mig på, ikke? Altså, det var sådan lige kedeligt nok for min stil. Jeg var bare spændt på at være med i sådan en begivenhed. Og så, da vi vandt, der var jeg rigtig stolt over at repræsentere et land. Især, når jeg ikke var landsmænd. Ikke? Så for mig var det en rigtig, rigtig stor ære. Her. Shalom fra Jerusalem, Israel. Jeg håber, at de har nyt ikke-revyen og måske fået en lille forsmag. Under alle omstændigheder vel mødt til det internationale Melodi Grand Prix, som afholdes hernede, fordi Israel for første gang vandt Grand Prix'et sidste år med Isaac Cohen og Abba-Nebi. Altså, det jeg lå mærke til mest, det var, at fattigdom var ekstrem. Og det var sådan lidt akavet at bo i sådan en 5-stjernet hotel, og lige så snart man træde ud af hotellet, så er der fattigdom over det hele. Det var en akavet blanding af stemning. Men jeg tænkte, hvor mange gange i livet kommer en lille nærpige fra Miami Beach til Jerusalem? Hallo? Så selvom de sagde det der med sikkerhed, at måske fare for noget terrorangreb og sådan noget, vi skulle blive i hotellet og så videre, det kunne jeg desværre ikke tage mig af. Hver dag gik jeg tur ud på gågaden og spiste falafel og gademad, fordi hotelmad, jeg ville ikke rejse helt til Israel for at spise hotelmad. Det kunne de ikke få mig til. Så altså,
de var meget, meget nervøse for mig, at de synes, jeg var lidt ude af kontrol, ikke? Og alle de der regissører og alle de der produktionsmennesker, de var, Debbie, du skal altså blive i hotellet, du må ikke gå, og så sagde fint, og notere, og så næste dag gik jeg bare alligevel. Janne, du må ikke tale til de med. Skal vi lige se en gang her, hvis det ellers virker her. Det er gået fantastisk godt ved prøverne for Tommy Sebak. Vi får selvfølgelig også Debbie Cameron og The ELO Family i baggrunden. Og skal vi være lidt patriotiske og krydse fingre? Jeg sidder i hvert fald med den krydset. Der er hun. Jamen hun er, ja, det er helt fantastisk. Og højdeforskel, og det er verdens bedste kor, det der. Må de selv bestemme tøj? Du snakker noget med i... Nej, også i Israel, der skulle I, der blev I bedt om at tage det der på, eller hvad? Eller, kan du huske nej, det var... Man skulle. Ja. Der var ikke noget med at sige, jeg kan ikke lide det, eller... Nej. Det er ikke noget, det hedder. Uden hest, der disker op med nyt fra USA. Soul, reggae eller pop. Vi fra Danmark, ikke? Vi var stille og rolige. Meget nemme at have med at gøre, ikke? Så vi var favoritter blandt alle de andre lande, ikke? Alle elskede det danske hold. Den har været meget populær. Hører her også. Der er simpelthen ingen grænser for den popularitet. I de 5 år, vi arbejdede sammen, gik der aldrig et ondt ord mellem os. Ikke et ondt ord gik mellem os. I de 5 år. Og vi arbejdede som hest. Så han blev glad for mig, jeg blev glad for ham, og så begyndte vi at blive venner. Så kom han og besøgte mig, og nogle gange kom jeg og besøgte ham. Og i det her proces blev min søn og hans søn perlevenner. Og de legede sammen så godt. Og så var det, at en dag sad vi hos Tommy i hans sofa, og så sagde han, ej Debbie, du ved med hans lispe, ej Debbie, prøv at se. Og de er ikke søde. Så ja, gud, de sagde. Og så sagde han, ved du hvad jeg tror, jeg gør? Jeg ringer til Kjeld Haik og spørger ham til at skrive en tekst om vores 2 børn. Og så var det, at Kjeld Haik fandt på det der, fordi min søn var sort, og Tommys søn var hvid, at det skulle hedde Krøller eller ej. Så min søn er Krøller, og Tommys søn er eller ej. Så var det, at Tommy han ringede til mig, og så sagde han, at han havde lavet en reggae-version, og han havde fløjet ind nogle musikere fra Jamaica. Og så gik jeg og indspillede de vokaler til det, men altså, det var virkelig svært, at han skulle helt til at stanse mig. Fordi det der med, jeg har, altså, hvad for noget? Kan man ikke sige noget, der er lidt smukkere? Som sanginde, jeg har, jeg sagde, oh Tommy, can't you write a different lyric, please? Nej, det lyder godt. Okay, vil du lige give et par toner, så vi kan køre på igen? Okay, måske, men ingen er bedre end min, for han er bare helt speciel, hvis jeg må sige det selv. Og så skete det uheldige, efter jeg havde indspillet vokalerne, at du ved, når du er i studio, hvor der er 10.000 knapper og 10.000 faders og 8 millioner kabler, du kan snit komme til at skubbe til noget, eller på din albue på noget, og så slet en hel produktion. Okay? Det er ikke et spørgsmål at være uprofessionel eller noget som helst. Jeg har slettet så mange ting ved fejl. Sådan, ups, så har jeg slettet i mine 6 ugers arbejde. Så skete det bare det, han kom til at slette det. Og nu var musikerne sendt tilbage til Jamaica, og de var blevet betalt, og så hyrede han nogle danske musikere til at komme ind, og lavede en helt andet koncept. Og så da han sendte det til mig, så sagde jeg, det lægger jeg altså ikke mit navn til. Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er ikke fair. Fordi, du ved, når du sletter det musikalske indhold, de vokaler, de er på en helt anden medium. Så han havde stadigvæk mine vokaler. Så han har bare sat mine vokaler ovenpå det. Så jeg havde ikke hørt det. Og da han sendte det til mig, så sagde han, no, you're not gonna put that out with my face on the cover. Men altså, jeg tænkte, okay Tommy, jeg stoler på dig. Okay,
fik mig overtaget. Og så var det, at næste ting jeg vidste, så ringede han til mig 3 uger senere og sagde, jeg snakkede med Jørgen Mylius og alle dem i TV-byen, og de synes, det er en fed sang, og vi skal have det med. Men vinder af Dansk Melodi Grand Prix 1981 med 441 point, og det er mange, når topkarakteren var 500 point, blev Krøller eller ej med Debbie Cameron og Tommy Sebak. Ja, fordi Debbie har jo sunget i mange år i Danmark, men aldrig før offentligt på dansk, mig bekendt, vel? Det har jeg ikke. Så du var noget tøvende, da jeg snakkede med dig første gang i telefonen, kan jeg huske? Ja, det kan jeg også huske. Nej, Jørgen, jeg ved ikke rigtigt, og... Så videre, så måtte jeg... Det er rigtigt. Ja. Og det betyder nu, at vi... Jeg var ung og dum dengang, altså hallo. Det var godt, du sagde ja. Det er simpelthen sådan ikonisk koreografi, det der. Det der trin, men jeg glemmer det aldrig, med i høje hæler, mand. Jeg var så nervøs for at skvatte. Jeg har en søn på 2 med store lyse krøller. Jeg har en dreng på 3 med store brune øjne. Og ved du hvad, den strikketrøje det er, ikke? Ja. Danske unge piger blev så betaget af det, så hende der strikkede det, hun tjente penge på at sætte Fordi opskriften. de unge piger, de skulle se sådan der ud efterfølgende. Så hun på opskriften på ud. Den er da også smart, baby. Den er da super smart. Der er mange, der har strikket det efter hendes opskrift, fordi de vil have det. Fordi det var kun den, ikke, som hun havde strikket. Ting er givet. Vi håber alle på, at de må få de ting, de ønsker sig. Om vi bliver... Jeg tror også i den her branche, vi undervurderer lytteren, og hvad en lytter er i stand til at kapere eller forstå. Og Tommy var sådan en producer. Han turde ting, ikke? For eksempel bare det der, alle kunne høre, at jeg ikke var dansker. Jeg kan høre det selv, når jeg lytter til det. Og så mange danskere har sagt til mig, det er nemlig det, der er det charme i det. Havde måske lavet den sang med en pære dansk kvinde, var det måske ikke haft den der lille element. Det er kun takket være Tommy. Det er ikke mig eller de andre, der deltog. Det han havde i hovedet, og det han turde. Nej. I de der høje hæler. Jeg har ondt af mig selv den dag i dag. Det er bare genialt, det der. Det er simpelthen så godt. Og sangen holder jo. Ja, det gør det. Det er jo bare en lidt slidt kliché, men det er jo en evergreen på en eller anden måde. It is. Den måde, det er skrevet på, the flow in the melody. Ikke? That part, det lavede jeg. Krøller eller ej. Og da jeg indspillede det, så sagde Tommy, nej, det siger krøller eller ej. Så sagde jeg, nej, det skal gå op. Det skal gå op. Og jeg skulle lige overbevise ham om det, fordi han var ikke glad for det. Han var ikke, nej, så det var, okay. Den slutning var han ikke glad for. Det var han ikke glad for, men det var din egen lille take på den. Tommy har haft nogle enkelte problemer med at få det irske orkester og de irske lydfolk til at få krøller eller ej til at lyde, som den plejer at lyde, men lad os nu se, hvordan det går. Det, der skete, det var, at på det tidspunkt, der var der nogle politiske fanger, der gik på hunger strike. Altså, de sultede sig selv ihjel. Derfor var det en politisk agenda, at England skulle vinde i Irland. Det havde intet med de 23 land, der deltog at gøre. Men det vidste vi jo ikke, os deltagere. Så hver gang vi kom og lavede lydprøve, så var mange af de andre lande, de kiggede på det danske hold sådan, så må vi være en trussel. Og det folk, der producerede det, de sagde også, er I klar over, at I er favorit? Og alle de andre deltagere, de er også klar over, at I er favoritten, ikke?
Så der var næsten ikke nogen andre deltagere fra det andet land, der var hænge ud med os, ikke? Og så da vi gik på scenen, så var det, at jeg kunne ikke høre noget som helst. Og det gjorde mig nervøs. Jeg var ikke nervøs, inden sangen startede, men det gjorde mig en lille smule nervøs, fordi jeg tænkte, nej, millioner mennesker ser det her direkte. Så jeg brugte bare alt, hvad jeg havde i mit hoved, og lænede mig op af strygersektionen. Ian? Yes, everything's going very well. We're just in the middle of rehearsals, wait and see. Efter showet var overstået, så kom der en mand til mig, sådan en skaldet mand. Og så sagde han, jeg er chefen på BBC. Han sad i kontrolrummet, mens lydteknikerne skød helt ned på vores monitor. Altså bevidst, bevidst sabotage, kan Yes, man jo nærmest sige. yes. Fordi det var ikke meningen, at en hvilket som helst andet land skulle vinde. Og det var det, der skete, at fordi vi var sådan en trussel. Fordi alle kunne lide os. Lydholdet, kameraholdet, kostymeholdet. Alle var så glade for det danske hold. Ikke? Og også for sangen. Man, jeg kan høre det nu. Men det er rigtigt, der er mixet er i hvert fald lidt anderledes end i Danmark. Det er i hvert fald helt sikkert, at der er et eller andet... lyden er lidt anderledes. Ja. Men du kan tro, jeg sved og sved. Jeg kan huske så det var da bare en kamp for at komme igennem, eller hvad er det? Og stole på, at jeg rammer de rigtige toner. Ja. Det var mere det. Kan du høre det så lige der, ikke? Jeg blev lidt stresset af det. Ja. Lige der. Lige på kanten til det falske. De er... Klap, klap, klap. I kom igennem. Ja, vi kom igennem det. Ja. Men men hvor jeg virkelig bange. Valentinus og en af årtidets helt store diskotræffere, den hedder Let's All Chant. Hvorfor er du ikke længere med i Dansk Grand Prix? Hvad er det, der sker? Det er fordi, jeg kunne ikke mere disco. Det gik mig lidt på, fordi det var ikke lige min stil. Og det der med at være kendt på noget, du ikke er glad for os selv, det giver en lidt splittelse oven i knolden. Og jeg tænkte, jeg skal ikke blive ved med det her. Selvom jeg elsker Tommy ud over alt. Disco-musik, det var slet ikke mig. Og så var der en engelsk producer, jeg kendte, som arbejdede på et pladselskab, der hed Teldec. Og jeg spurgte ham, jeg vil gøre alt, hvis han vil købe mig ud af den kontrakt. Det gjorde han så. Han købte mig ud i mig og lavede en plade med mig, der solgte nok til, at han fik pengene tilbage. So, yeah, that's the only way I got out. I got bought out. Det var de 5 år, jeg brugte med Tommy, hvor jeg lærte virkelig at være professionel og tage fat i lige meget, hvad der sker. Ikke? Ja. Og sådan var Tommy også lige meget hvad. Ikke? The show must go on. Ja. Ja, han var en fantastisk mand. Det er sørgeligt, at han ikke er her mere på den måde. Tommy, han var også meget genert i det bund og grund. Ikke? Og så der var nogle ting, han delte med mig, som han ikke engang delte med hans kone. Så kom han tit hjem til mig med nogle kassetter. Og så ville han spille for mig det mest heavy, fantastisk rockmusik. Altså, hvor Aerosmith kunne pakke sammen. Jeg mener det. Og jeg sagde, Tommy, hvad fejler du? Hvorfor udgiver du ikke det her musik? Men han turde aldrig nogensinde at udgive det. Han gjorde det kun for sig selv. Kun for sin egen fornøjelse. Og jeg tror, jeg er faktisk det eneste person i hele kongeriget Danmark, som har hørt de sange. Sådan en mand var han. You know? Ikke store gestikulationer, men han ville alligevel realisere sig selv
Han vidste, han havde det i sig. Heavy rock music. Fantastic songs. Op på scenen en gang midnatsklokker. Man tror ikke, at det er midnat endnu. Der er faktisk nogle minutter til. Men her er alligevel Torben Lennagers Copenhagen med Licia Lucien og David Cameron. Værsgo. Det er jo mange, mange år siden det her, men jeg ved, du er jo stadigvæk ude at optræde. Musikken betyder lige så meget for dig i dag, som den gjorde dengang. Hvad laver David Cameron i 2025? Hvad sker der i øjeblikket? Ja, altså, jeg laver lidt af hvert. Jeg går ud som gæsteoptræden i forskellige bands, og jeg optræder også selv, hvor jeg selv spiller klaver. Jeg lavede lige et job i forgårs, hvor det var kun mig på klaver, og der var ikke nogen, der bedte om deres penge tilbage. Og, synger du stadigvæk? Yeah. Disco, tango, krøllerlej, det bliver lige nødt til. Hvordan har du det med de sange i dag? Altså... Ja, det var godt, at du kom ind på det. Fordi det var i 80'erne, da jeg sagde til Tommy, I love you, but I hate your songs. I dag elsker jeg de sange. Fordi i dag har jeg mere fingre på pulsen på det danske kultur, og hvad de sang betød for jer. Men for mig som amerikaner, der var opvokset med folk og sådan noget, jeg tænkte, oh god. Men i dag elsker jeg disse sange. Så du synger dem med glæde? Ja. Jeg synger gerne alle de sange, jeg har lavet med Tommy med glæde. Fordi det er jo en kæmpe ære at have den position, jeg har haft. ikke kun at repræsentere landet, men også nu om dagen, når jeg går ud i Danmark, you know. Folk kan virkelig lide mig på noget, jeg lavede for 100 år siden.